Altså at gå i drivhuset sådan en forårsmorgen, det er næsten det første, jeg gør. Så gå ud, og så er min tur det til drivhuset. Fordi det er ligesom det også vokser om natten. Det er en helt fantastisk fornøjelse at se, altså tingene vokser og gro på den måde. Det er jo en lang proces. Altså fra man putter de første frø ned, og så det spirer. Naboen kan godt få lidt, og så får jeg også lidt fra naboen, fordi han er nemlig også drivhus. Jeg vil ikke sige, at vi sådan bevidst laver en konkurrence imellem os, men det er det jo alligevel. Den, der har en største gurk, skal nok få det sagt. Man ved, hvad det er, man spiser. Men det er jo ikke bare det, det er altså hele processen også. Jeg synes, at de smager anderledes og bedre, end hvis jeg køber dem. Det er måske tanken om, at det er den rene vare.